Hej 8. B. Jeg har lavet en instruktionsvideo, som skal guide jer igennem til at blive medlemmer på Wikispaces, som I skal bruge til jeres gruppearbejde. I har fået en invitation via jeres mail, så i jeres mailbox går I ind og klikker på mailen fra Wikispaces. Inde i mailen, der er et link til Wikispaces, som I skal joine for at komme videre. Herinde bliver I så bedt om username og password, men i og med at I ikke har en Wikispaces account i forvejen, så går I ned og trykker på den, der hedder Create a new Wikispace account. Og der er det op til jer at skrive jeres username og jeres password. Og så trykker I join. Og så skal jeg kunne se jer, eller kommer jeg til at kunne se jer inde på Wikispaces, og kan placere jer derefter i de grupper, I har valgt jer ind på i mandags. Så få det her gjort i aften, og så placerer jeg i grupperne, så det er klar til at gå videre med i morgen. Tak, vi ses!